Velkommen til. Det er ved at være noget tid siden, vi har fået lavet en video, og det beklager vi selvfølgelig, men vi har simpelthen haft så travlt hele vejen hen over sommeren, og har det faktisk stadigvæk. Og det her med at optage de her videoer, det tager relativt lang tid at forberede, optage, redigere, uploade og lave undertekster osv. Men nu er vi i hvert fald klar med en ny video, og i den her video, der tager vi kig på den her SA700 fra Stellan Køen. SA700 er en af to nye afspillere fra Stellan Køen, som er kommet nu her i det første halve år af 2020. Den ene er SA700, og den anden er SR25, som er en opgradering af SR15, som nogen måske kender som den relativt billige bærbare afspiller, hvor skærmen er monteret skråt i. Den tager vi kig på i en anden video. SA700, det er lidt en special edition, kan vi vel godt kalde det, fra Stellan Køen. De har normalt en 4-5 forskellige serier af afspillere, og den her, den ligger altså ikke i nogle af de normale serier. Og det er blandt andet på grund af, at den er inspireret af en af de allerførste afspillere, de lavede, den der hedder AK120. Og en af inspirationerne, der er hentet fra den her afspiller, det er volumenkontrollen, som sidder i højre side af afspilleren. Det er et klikhjul, og det har en super lækker kvalitetsfornemmelse til sig. Men en lille sjov ting, det er, at det er oplyst omkring hjulet her, og det angiver så både lydstyrken, hvor den skifter i, jeg tror det er 120 trin fra lys orange til mørk orange, og så angiver den faktisk også kvaliteten af de filer, du afspiller. Så hvis du spiller en DSD-fil, har den en farve, og hvis du spiller en high-res FLAC-fil, har den en anden farve, og hvis du gud forbyde det, vælger at afspille noget, der er MP3-format, så har den sikkert en meget skræmmende gul farve, kunne jeg sige. Det ved jeg ikke, det har jeg ikke prøvet. Men i hvert fald så er det en sjov lille feature, og den kan godt slås fra, hvis man gerne vil spare lidt på strømmen, eller bare ikke gider at se på, at den lyser op. Uanset hvad, så synes jeg, det ser brandgodt ud kombineret med resten af design på den her afspiller. Konstruktionen på afspilleren er en klump, kan man vel godt kalde det, af rustfri stål, som er CNC-fræst. Og det betyder så også, at det her altså ikke er en letvægtsafspiller. Den vejer 315 gram. Ifølge Stellan Køens hjemmeside vejer den 303 gram, men jeg har altså vejet den, og det er 315 gram. Det er 30 gram under, hvad en dåse sodavand vejer, så det er sådan set en betragtelig en at rende rundt med i lommen. Men typisk så vil man måske også bruge sådan en afspiller her derhjemme primært. Og det, altså en af fordelene ved det er jo, at man kan sætte sig med den i stuen, eller lægge sig i sengen, eller sidde ved skrivebordet, mens man arbejder. Men da den også har en DAC-funktion, så kan man også bruge den som DA-konverter og hovedtelefonforstærker til sin PC eller Mac-computer. Så det her med vægten, det betyder måske i realiteten ikke så meget. Og jeg vil også sige, at når man så begynder at lytte på den og opdage, hvor god lydkvalitet der rent faktisk er i den her afspiller, så opvejer det altså også vægten på den. Det er en meget, meget imponerende afspiller. Selvom den som sagt er inspireret af AK120 afspilleren, som udkom for mange år siden efterhånden, så er det altså kun udseendet, der er inspireret heraf. Den er proppet med de nyeste komponenter, blandt andet et helt nyt chipset fra Asahi Kasei, som hedder AK4492 ECB. Og det er sådan set en ny udgave af det chipset, der sidder i Stellan Køens SP1000M, men er en videreudvikling af det, som blandt andet er mere strømbesparende, så du får en længere batteritid på den her afspiller. Skærmen, det er også en helt ny skærm, en 4,1 tommer HD-skærm, og den er virkelig skarp og har nogle rigtig flotte farver, og det er en fornøjelse at sidde og bladre igennem sin musiksamling, når man skal finde noget at lytte til. Stellan Køen har også udstyret den her afspiller med en quad-core processor, så navigationen både igennem menuer og igennem større musiksamlinger osv., det går faktisk ret hurtigt, og det er ikke noget, man bliver generet af, i hvert fald når man skal sidde og finde noget nyt musik. Typisk de her Stellan Køen afspillere, så kan den selvfølgelig afspille alt, der eksisterer af filformater, lige fra MP3 til DSD og MKA osv. Og lydkvalitetsmæssigt, der er det en virkelig imponerende sag. Nu har jeg efterhånden prøvet alle de afspillere, der er i Stellan Køens nuværende sortiment, og en af mine tidligere favoritter, det var SP1000M. Og SA700 er meget tæt på at være lige så god. Jeg vil faktisk sige, at den er lige så god. Og den koster væsentligt mindre. Så
Hvor SP1000M er en fremragende afspiller, så er SA700 en lige så fremragende afspiller, men til en meget lavere pris. SP1000M den koster omkring 18.000 kroner, og SA700 koster 11.000 kroner. Så pris kontra kvalitet, der er SA700 helt klart at foretrække. Lydmæssigt, der har vi den her typiske Astellan Kern, lidt til den varme side, men ekstremt detaljeret og åben og luftig i lyden. Der er masser af opløsning og soundstage og virkelig en fortrinlig analog lydkvalitet til den her. Det er en virkelig lækker oplevelse at sidde med sådan et lille apparat, der kan levere så stor og så god lyd. Af udgangen på den her afspiller, der er der 2 udgange. Der er en almindelig 3,5 mm mini-jack, og så er der en balanceret 2,5 mm mini-jack. Det er faktisk det eneste punkt, hvor jeg er sådan lidt fordi at jeg synes 4,4 mm Pentacon-udgangene til balanceret drift er noget mere stabil. Jeg kan ikke forestille mig, at der er nogen lydkvalitetsmæssige fordele i 4,4 kontra 2,5 mm stikkene, men kvalitetsmæssigt og holdbarhedsmæssigt, der tror jeg altså bare mere på de her 4,4 mm stik. Og jeg håber, at Astellan Kern relativt snart går over til at bruge 4,4 mm i stedet for de her 2,5 mm. Det vil i mine øjne i hvert fald være det rigtige træk. Specielt fordi der er flere forskellige producenter, der begynder at gå over til de her. Den har også Bluetooth, og det virker måske lidt mærkeligt, når man sidder med en afspiller, der er konstrueret til at yde optimalt med kablede hovedtelefoner. Men muligheden er der i hvert fald, så hvis du har noget musik, du gerne vil lytte til på en trådløs højttaler eller et eller andet derhjemme, så kan det altså godt lade sig gøre. Men kvalitetsmæssigt så er der, hvor du får noget ud af den her SA700 afspiller, det er, når du sidder med et sæt kablede hovedtelefoner tilsluttet til den. Der er også en USB-udgang, indgang, og den bruges til nogle forskellige ting. Du kan sætte den til computeren, så du kan overføre filer til afspilleren. Der er 128 GB indbygget lager i den. Den bruges også til at oplade afspilleren, og så kan du bruge den til at tilslutte din PC eller Mac, så du kan benytte den her SA700 som en ekstern DAC og hovedtelefonforstærker til din computer. Og det fungerer super godt. Jeg har testet det med Roon, og det fungerer glimrende, og du kan sende DSD og MQA og så videre direkte til afspilleren, hvor den så dekoder det, så man får en lige så høj lydkvalitet, som havde det ligget på selve afspilleren. Så det er en lille bonus ting, men det er rigtig fedt, fordi at man så ikke behøver at investere både i en bærbar afspiller og en separat DAC og hovedtelefonforstærker til computeren. Astellan Kerns nyere afspillere, de er ikke opbygget på deres egen software eller styresystem, det er opbygget omkring Android. Og det er der også andre producenter, blandt andet Shanling, der gør. Normalt så har jeg det personligt ikke super godt med de her Android-afspillere, hvor det er en fuld version af Android, der ligger på. Og det er selvfølgelig en smagssag, men når jeg har en bærbar musikafspiller, så vil jeg gerne kunne koncentrere mig om musikken. Og hvis der så samtidig ligger Google Chrome browser og alle mulige andre mærkelige apps på afspilleren, så kommer man hurtigt til at sidde og fifle med alle mulige mærkelige, i stedet for at sidde og lytte til musikken. Og hvis jeg vil fifle med nogle apps eller tjekke et eller andet på nettet, så bruger jeg min telefon eller tablet eller hvad jeg nu ellers har. Ja, jeg kan jo lige introducere min medvært her. Det er Kat. Kat, den har siddet i baggrunden her og været med til optagelserne. Den ved ikke specielt meget om hi-fi, men nu går den. Så den bliver nok fornærmet, da jeg sagde det. Anyways, som sagt, Astellan Kern, afspilleren, er baseret på Android, og i stedet for at levere den her fulde Android-brugerflade, så har de deres eget skin lagt henover. Og det betyder, at man ikke får alle de her forskellige apps og så videre. Så det eneste, man faktisk kan se, der minder lidt om Android, det er, når man swiper ned fra toppen af afspilleren, så får man vist sådan et kontrolpanel. En af fordelene er dog her, at du kan godt installere Android-apps på den. Det skal gøres på en lidt speciel måde, fordi at den ikke har en såkaldt App Store, men man kan simpelthen trække filerne over på den fra en computer,
og så installere dem den vej. Så du kan godt installere en fuld version af Tidal og Qobuz og Spotify, hvis man vil det. Så det er en fordel her i hvert fald. Apropos Tidal, så ligger der Tidal og Deezer på afspilleren, når man køber den. Det er ikke fulde versioner, så man kan ikke hente eller downloade musik via de her tjenester og have dem liggende på afspilleren. Men man kan streame fra tjenesterne, fordi den har indbygget wifi. Så det er i hvert fald en positiv ting, og specielt med Tidal, så har man jo så muligheden for at trække på deres masterkvalitet, lydbibliotek og dekode MQA-filer osv. Så det kan godt anbefales at bruge det. Nu har jeg haft den her SA700 til test i nogle dage, og jeg er faktisk blevet så glad for den, at jeg selv har købt en. Den fås både i sort og sølv, og jeg har så personligt valgt den sort, men det er jo en smagssag. Man kan sige, at et minus ved den sort er, at fingeraftryk er relativt tydelige på den. Man kan købe en lædercase til den, som man kan sætte på, som så beskytter både mod ridser og fingeraftryk osv. Det var sådan set alt, hvad jeg havde at sige om den her SA700. Vi har en række forskellige afspillere i butikken, både fra Astellan Kern og Shanling. Og så har vi også netop fået Lotu i butikken. Og Lotu er et super spændende brand, som vi tager et kig på i en anden video. Det var ikke så længe, men de er i hvert fald til demo i butikken, så kom ned og få et lyt, og tag dine egne hovedtelefoner med, eller lån sæt også. Uanset hvad du vælger, så kan du i hvert fald komme ned og få en lytteoplevelse på de her afspillere. Hvis du synes godt om videoen, så giv os gerne et thumbs up nedenfor, og hvis du ikke synes godt om den, så giv os 2 thumbs down, så bliver vi lige så glade for det. Husk at abonnere på vores kanal, så du kan se, når vi laver de her nye videoer. Vi er jo super glade for, at der er nogen, der ser med. Det er lige så meget interesse for os, så vi brænder for at lave de her videoer og for at rode med alle de her spændende ting. Så det betyder noget, at der er andre, der deler entusiasmen omkring de her produkter. Så indtil vi ses igen, ha' det godt.